Han får da rigtig råd rundt ind i dag. 1. Korinther 12, vers 12-31. Og overskriften for den her hedder harmoni og enhed i forskelligheden. Ligesom et menneskelegeme har mange helt forskellige dele, som trods deres forskellighed hører til det samme legeme, sådan er det også med Kristi legeme. Vi bliver alle døbt til at tilhøre et og samme legeme ved den samme ånd, hvad enten vi er jøder eller ikke jøder, slaver eller frie mennesker, og vi har alle fået den samme ånd, så vi kan modtage kraft fra. Et menneskelegeme består jo af mange forskellige dele med hver deres funktion. Hvis foden siger, jeg hører ikke til legemet, fordi jeg ikke kan gøre det, som hånden kan, så betyder det ikke, at foden af den grund ikke hører med til legemet. Eller hvis øret ville sige, jeg hører ikke med til legemet, fordi jeg ikke kan gøre det, som øjet kan, ville det så indebære, at øret ikke hører med til legemet. Tænk, hvis hele legemet var øje, hvor ville hørelsen blive af? Eller hvis hele legemet var et stort øre? Jo, det er ret billedligt talt her. Hvordan ville man så kunne lugte eller smage? Nej, Gud har netop skabt vores legeme med mange dele, og han har sat hver del nøjagtigt, hvor han vil have den. Hvis alle dele var ens, ville der jo slet ikke være noget legeme. Men nu er det sådan, at der er mange dele og dog kun et legeme. Øjet kan ikke sige til hånden, dig har jeg ikke brug for, og hovedet kan ikke sige til fødderne, jeg har jeg ikke brug for. Tværtimod, de dele af vores legeme, som synes at være de svageste, er i virkeligheden de mest nødvendige. De dele af vores legeme, som vi synes er mindre ærefulde, behandler vi med den største ære, og de legemesdele, vi generer os ved at vise frem, sørger vi for at holde skjult under tøjet. Det har de andre dele af vores legeme ikke brug for. Gud har altså fået legemet sammen på en sådan måde, at de dele, der naturligt holdes i baggrunden, bliver vist en særlig ære og omsorg. Det er for, at der ikke skal være splittelser i legemet. De enkelte dele af legemet skal have lige så meget omsorg for hinanden, som de har for sig selv. Hvis en del lider, så lider alle de andre legemesdele også. Og hvis en del bliver hædret, så glæder alle de andre dele på legemet sig også. Kender I det der med at slå sig over fingeren med en hammer? Det går ondt i hele kroppen. Eller noget, der svarer til. I udgør altså tilsammen Kristi legeme, men hver for sig er I kun en del af det. Og de dele, som Gud har sat i sin menighed, er først og fremmest apostle, dernæst profeter, og for det tredje lærerne. Desuden er der dem, der gør under, dem, der har noget at gave til helbrede syge, dem, der er gode til at hjælpe andre, dem, der har evne til at organisere, og dem, der har forskellige slags tungetale. Er alle dele på legemet apostle? Er alle profeter? Er alle lærere? Kan alle gøre under? Har alle noget at gave til at helbrede syge? Er det alle, der kan give et budskab i tunger? Eller kan alle udlægge et sådan budskab? Søg blot efter de største nådegaver, men lad mig først vise jer noget, som er større end alt andet. Og så begynder han at fortælle om kærligheden. Jeg lige starte med et citat. Det hedder, ingen drøm er for stor, og ingen drømmer er for lille. Det er en, der hedder Gigandje. Er det sådan, Emmanuel? Gigandje. Ved I, hvem det er? Det er den racerkører i Turbo, som ikke er så flink, som han skal give ud sig for at være. Det er en tegnefilm. Men jeg synes, det var et rigtig godt citat, som hans far havde sagt til ham. Og det siger noget om, at vi kan alle sammen få lov til og blive til det, som vi ønsker. Og det er selvfølgelig sagt med en eller anden form for begrænsning på grund af et eller andet. Min morfar, han ville rigtig gerne have været dyrlæge, men de var en familie på rigtig mange børn. Og hans far synes ikke, det var en god idé, han skulle være dyrlæge. Han skulle ud og tjene penge, så han var ude og tjene, for han var 7 år. Og der startede han med at passe gæs og passe børn. Så han blev aldrig dyrlæge. Men han havde talent for det der med at se på dyrene osv. Men i dag der er mulighederne en lille smule anderledes. Og udover det her med, at der er ikke nogen, der er drøm, der er for stor, så tror jeg også på, at der er ikke nogen drøm, der er forkert. Fordi sådan kan jeg huske, at jeg har haft det i forhold til det her med kirke blandt andet.
For man er med i det her fællesskab, og man elsker det egentlig på rigtig mange måder. Men dem, som man ser, og dem, man tit ser op til, og det er ikke fordi, jeg siger, nu skal I gøre det for mig vel, men det er tit dem, som måske står på scenen, eller dem, som står i lovsangsgruppen, dem, som står for Lydøen eller noget andet, og man tænker, det her, det kan jeg slet ikke leve op til. Og man kan måske der komme dertil, hvor man egentlig er nervøs for at give sig helt hen til det her med Gud, fordi hvad er det så, jeg er nødt til at leve op til, som jeg ikke kan? Får jeg nu læst nok? Får jeg nu bedt nok? Og man tænker sådan noget ved sig selv, skal jeg virkelig herop og stå på et eller andet tidspunkt og sige noget som helst? Og ved hvad? Hvis der er nogen, der kommer og spørger jer om, om I har lyst til at sige noget, så er I selvfølgelig fri til at sige nej. For hvis jeg har en oplevelse af, at det kan jeg bare ikke. Men der er nogen, som godt kan det. Og når man så er der, så kan man godt være der, og man tænker, at man er forkert, fordi man har en anden interesse. Nu jeg snakkede med Peter her sidste søndag, og jeg spurgte ham, om han havde lyst til at komme herop. Og så siger han så, at det er lidt svært at slæve en bil herind. Fordi at hans interesse det her med at være mekaniker. Og så, det kunne jeg godt se, det var lidt problematisk. Og jeg havde tænkt, Thor spurgte jeg også, at han skulle så ikke være her i dag. Jeg havde ved at foreslå en scooter, men han kommer så ikke i dag. Men jeg tror på, at Gud han udruster os alle sammen til de der ting også. Han udruster ikke kun dem, der skal stå og sige noget herfra, eller synge, eller dem, der skal være forbedere, eller noget som helst. Gud, han udruster hele sit læme. Og så er det måske lidt det her med, at man engang imellem tænker, at der er noget særlig status ved det, og hvad den, der prædiker, hvad den, der deler et ord, og hvad den, der lovsynger. Og ved I hvad? Det har ikke noget større status, end at være mekaniker, eller være lærer, eller noget andet. Fordi at Gud han har ønsket, at hele hans læme skal fungere. Jeg tænker, hvor vil prædikanten være, hvis hans bil den bryder ned, og han skal til at gå? Så er det ligesom i gamle dage, hvor de var nødt til at tage apostlenes heste. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det, det er man ens fødder. Og nu hørte vi her, vi var til et arrangement i Frederikshavn i går, og hvor han sådan lige skildrede det her med, altså for dem, som har haft en rejsetjeneste førhen, og rejst fra menighed til menighed, det handler lidt om det her, at man sørger for de mennesker, som er ude og dele ordet ud. Fordi de har ikke som sådan et arbejde. De går på kald og så videre. Men for at det her det kan lade sig gøre, så er de jo nødt til at have en anden form for hjælp. Og hvis nu de skulle rejse langt, og det skulle de jo tit, så tog det noget tid at komme frem. 25 km om dagen regnede man med, at de sådan kunne tage derud af. Og de var nødt til at skulle overnatte på et hotel. Man havde nogle former for hoteller, fordi ellers blev man simpelthen berøvet, eller måske slået ihjel, eller noget andet. Så man var ligesom nødt til at skulle nogle af de her ting her. Så jeg er rigtig glad for, at der findes mekanikere. Og ved hvad? Hvis det er en mekaniker, som er udrustet af Gud oveni, som har Guds ånd i sig, og som kan have Helligånden til at minde en om, hvad der er galt med den vogn her, det som ingen andre kan finde ud af. Og jeg tænker, det er jo sådan noget, der er rigtig godt. Jeg hørte Frank Allmann, som er leder for Livets Kilde i Esbjerg og i Varde. Og han snakker om det her med, at vi tit og ofte så har vi det sådan, at vi vil rigtig gerne bruge tid på at bede for de mennesker, som er i menigheden. Dem, som står for børnearbejdet. Dem, som af lovsanger og prædikant og sådan noget, og det er rigtig godt. Det siger jeg slet ikke noget imod. Men måske skulle man bruge noget ekstra tid på at bede for vores lærere, som er rundt omkring i skolerne. Også dem, som ikke tror på Jesus. Man tænker på de udfordringer, som vores børn har og ting og sager. Altså, at Gud han må få lov til at udruste de mennesker, som sidder rundt omkring, og at Gud han må røre ved dem. At vi sådan ligesom udvider vores bønner en lille smule. Noget af det andet, jeg også sætter pris på, det er, at der rent faktisk kommer en skraldemand ud og tømmer vores affald. Når det sådan er helligdag eller et eller andet, og man sådan har haft ekstra gæster inden, og skraldespanden er godt fuld, og man ved, hvis den kommer over den streg der, så får man sådan en påtale, eller hvis man har lidt for ofte haft en ekstra, så begynder de at snakke om, at vi skal betale ekstra også.
Og da så du i helligdagene, så er det ligesom, at den der turnus der, hver anden tirsdag, der er det skrald, og hver anden tirsdag, der er det, hvad kan man sige, affald til, altså husholdnings, madrester. Jeg tror det er grønt affald, tror jeg, det hedder. Og hvis det så render fuld, så kan man godt stå der og være en lille smule irriteret. Hvor skal den her skraldesæk nu være? Skal den ned i garagen og stå, hvor man glemmer den, når man først finder den, når man lugter den på afstand? Eller noget af den stil her. Nu er Lisbeth, hun er nævnt noget tidligere. Jeg skal ikke lige sige, hvad det er lige præcis. Jeg skal have en til at komme herop. Christoffer. Nej, hvem var det? Rik, du har sådan op, eller hvad? Nå. Ja, du, det siger du ikke for sjov, jo. Christoffer, kan du fortælle, jeg ved godt, hvad det er, men kan du fortælle folk, hvad det her det er? Der er også noget i den. Men det er okay at røre ved det og kigge på det. Det er en tupperware-bøtte med kaffebønner i. Tak, Danita. Og så er der en glasskål med ingenting i. Der skal dem her i. Der skal der nogle... der er der jellybeans i. Der er en flaske, der er rød, og der står Coca-Cola på med sodavand indeni. Og så er der en dåse med bønner. Baked beans, ja. Ad. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til, men den stod i skabet derhjemme, så jeg er lidt spændt på, hvad der dukker op en dag. Tak for det her. Ja, yeah, jeg må gå. Må jeg godt tage det? Nej, det må du ikke. Ikke endnu. Er der nogen, der sådan har en idé om, hvad de her ting har til fælles? Det kan indtages. Christoffer? Det er rigtigt. Ja, men det har noget at gøre med bønner at gøre. For en del år siden så var jeg på McDonald's, og det har været mange gange siden, men der var lige den ene gang her. Og der var sådan en bakke, hvor man får sin mad på. Det er der stadigvæk. Og der er sådan et stykke papir nede i, hvor de så reklamerer for nogle forskellige ting og så videre, ikke også. Og så var der sådan et sort-hvidt stykke et billede. Og helt nede i hjørnet, der lå der 2 kaffebønner. Og så stod der et populært bønnemøde. Jeg vil sige sådan, vores bønnemøde er mere populære end det for det meste. Der er i hvert fald mere end 2. Men det sker, der bare er 2. Men det fortsætter alligevel, og det er jeg glad for, og det er jeg stolt af. Fordi det gør en forskel. Det jeg gerne vil sige, det er, at alle bønner tæller. Og nogle gange så kan vi godt tænke, at vi kan ikke komme afsted til sådan et bedemøde her, fordi jeg kan ikke finde ud af at bede den her lange bøn. Emanuel, der havde nadvånd her før, ikke også, og han sagde, jeg gør det her kort, jeg ved ikke, hvordan og hvorledes. Hvem har sagt, det skal være langt? Amen. Nogle gange så kan vi godt plæve derudad og få sagt en masse vrøvl. Og andre gange så har vi bare behov for ganske kort at sige, Jesus, kom og velsign det her øjeblik. Amen. Og så kan man godt blive inspireret videre derudad. Det må man også gerne. Nogle gange så skal man holde sin mund, men det kan man jo så selv få en snak med Helligånden om. Og så er der en gang imellem, så er der de kedelige bønner. Vi er nødt til at bede. Nu skal du. Det er billedligt talt. Det er ikke debatklubben. Ej, det er okay. Jeg forstår godt. Der er nogen, der er mere glad for det her end andre. Nogen vil tænke, det er ukrudt. Man har puttet på dåse. Ej, jeg skal ikke komme længere ind i det. Men billedligt talt. Så er der nogle bønner, vi ikke er så glade for, der skal bes, eller vi selv skal bede. Og det kan være det her med, at man skal bede om tilgivelse for et eller andet. Eller man ved med sig selv, der er noget, jeg bør gøre. Men jeg har ikke mod til at spørge Gud om at hjælpe mig med det her, fordi så gør han det. Forstår I, hvad jeg mener? Gør mig frimodig til at gå ud og snakke med mennesker.
Hjælp mig med at være et godt vidnesbyrd for mine klassekammerater, mine arbejdskollegaer. Det er selvfølgelig også godt nok, men nogle gange så er det hårdt, fordi det udfordrer dem, vi er som mennesker. Men alle sammen kan bede de her bønner. Og så kan man godt tænke, jamen jeg er måske ikke lige den der fødte prædikant, der bare har alle ordene, der bare ruller ud af mig om det ene og det andet. Men Gud, han kommer til at lægge det på dit liv, så du bliver en vellugt både for ham og for de mennesker, du kommer til at dele evangeliet med. Og så er der de her hyggelige bønner. Ja, det er jo igen kaffebønnerne. Det er nogle gange så er det et nødvendigt onde ind over et møde, man er nødt til at tage. Det er nogle gange noget, man tager i forbindelse med, at man er i en venteposition. Hvis man venter på, at mødet skal slå i gang, og man tænker, at vi skal slå tiden ihjel, så tager man noget kaffe ned. Hvis man skal holde sig vågen, måske skulle disciplinerne have haft det, dengang, at de skulle stå sammen med Jesus, da han var i haven, Getsemane nat. Det var måske en chance der. Alle kan bede de her bønner her. Når du er i en venteposition, når du står et eller andet sted i supermarkedet, eller du er nede ved, jeg har det sådan, vi skal til tandlæge. Det er ikke der, jeg er mest glad, men jeg har lært det her med, at Gud han hjælper mig. Så jeg er en af dem, der siger til Gud, tag min smerte. Jeg siger dig tak, fordi at du har taget min smerte. Og det bruger jeg ventepositionen på. Og så har jeg fundet ud af, at selvom at der er fuld af instrumenter i munden, så kan man stadigvæk have bønden til at køre op i hovedet. Og det er også smart. Og så er det, når man gang imellem er sammen med en god ven, eller nogen, man kender godt eller noget. Jeg ved godt, at for alle symboliserer kaffe ikke det. Men altså, der er de her perioder, hvor hvad kan man sige, til alle tider, der er bøn godt. Så er der jelly beansene. Det er de søde. Skal vi? Og det er ikke kun til dig, P. Vi skal faktisk dele. Som Markus han sagde, næste kærlighed. Det er, når man måske er blevet forelsket. Og man spørger Gud, vil du hjælpe mig lidt her? Så jeg lige må få lov til at vælge den helt rette, eller jeg har fået øje på den helt rette. Vil du hjælpe mig til, at det også er det helt rigtige? Eller man er lige blevet forældre, og man står med en velskabt dreng eller pige i sin favn, eller og man bare har lyst til at sige tak. Når man har oplevet, at helbredelse er kommet til, eller der er nogen, der er blevet sat fri, eller er nogen, der har fået brudt med livsmønstre, som har været nedbrydende, men har begyndt på et nyt mønster, som hvad kan man sige, giver liv og bygger op. En taksigelse, det kan vi alle sammen give. Og der er ingen, der siger, at en taksigelse den skal tage 14 dage, eller 14 timer, eller noget som helst. Det der med, at vi ligesom kan sige tak, og alle kan sige tak. Mekanikeren, han kan sige tak for, at det her job, det gik godt. At den her bule, den blev rettet godt ud. Jeg siger Gud tak tit med de arbejder, jeg er ude at lave. Altså, når vi går der og skal have grøde og renser vandløb op og sådan noget. Man kan sige, der skal ikke de store julegaver til. Jeg har ikke nogen større ingeniøruddannelse. Der skal lidt buler på forbenene til, og et godt gå på mod. Bule på forbenene, det er dem der. Og en god portion viljestyrke. Og så skal jeg sige, at det hjælper os at være sammen med de rigtige mennesker. Hvor man kan gøre de her ting med. Og vi oplever bare gang på gang, hvordan tingene de bare klapper for os. Og vi siger til hinanden igen og igen, vi er nødt til at holde fast i, at Gud han har velsignet os. Hvor vi er i en taksigelse, og vi også glæder os over det her. Der er også nogle dage, hvor tingene det er rigtig hårdt, hvor man skal lige kæmpe lidt ekstra igennem. Så alle kan sende en bøn afsted og sige tak. Den her, det er jo mest fordi, jeg synes, at det
Det var også lidt interessant, at det havde noget med bønner at gøre. Kan I ikke få dem udryddet? Ej, vi kan selvfølgelig også tage dem til fællesspisningen. Nej, undskyld, pi. men nogle gange, så er du bare tørstig. Og du ønsker bare at få lov til at opleve, at Gud han rører mere ved dig. At du ønsker at få lov til at mærke Helligåndens kraft ind i dit liv. Og vi læste også her tidligere det her med, at jeg læser det lige her fra, det, jeg tror det er vers 13. Vi er alle blevet døbt til at tilhøre et og samme legeme ved den samme ånd. Hvad enten vi er jøder eller ikke jøder, slaver eller frie mennesker, vi har alle modtaget den samme ånd, som vi kan modtage kraft fra. Alle sammen. Også dem, der står skrevet om senere, dem man har lyst til at dække til. Det kan godt misforstås. Men der er en plads for alle og til alting. Jesus han sagde til kvinden ved brønden, jeg vil give dig det livgivende vand, som gør, at du aldrig tørster igen. Og det kan vi få lov til at bede om igen og igen og igen. At Gud han må møde os lige der. Og ved I hvad? Det behøver du ikke at have et, hvad kan man sige, et kirketitelnavn for. Kan man godt sige det? Du behøver ikke at hvad kan man sige, at have en eller anden særlig funktion i kirken som hjemmegruppeleder. Eller som en, der laver et eller andet. Du kan sagtens få lov til at være en god mekaniker, eller en tømrer, en læge, en rengøringsassistent, en sociohjælper, en lærer, en advokat, en landmand, en fabriksarbejder eller en tankpasser. Ved I hvad? Gud han har brug for de mennesker der. Kristi lægeme, det er ikke bare det, der foregår herinde. Kristi lægeme, det er os i hverdagen, der vi er hver for sig. Og Guds kraft, den kan virke igennem os alle sammen. Og jeg tror også på, det er Guds plan, at den skal virke igennem os alle sammen. Og hvis du tænker, at det her, det kan ikke rigtig lade sig gøre for mig. Jeg er god til lige nøjagtigt den her ting her. Men du kan sagtens bede Gud om, at han må lægge det på dit liv. Og jeg vil næsten garantere dig for, at det kommer af sig selv. Og så vil du komme til at opleve, at du kan få lov til at dele det her på en naturlig måde. Og nogle gange så handler det om bare at være en positiv sjæl et sted, hvor ting det er rigtig negativt. Jeg har arbejdet steder og været i situationer, hvor den her stemning, den kan simpelthen blive så elendig. Fordi at folk de er sure og tvære over en eller anden situation, der er kommet en ny lov eller et eller andet, eller arbejdstilsynet har været forbi og stiller krav om, at man ikke må løfte et eller andet over en bestemt højde og ting, jeg sagde ikke også. Og så går man og mukker over et eller andet. Man kan også være den, der vælger at sige, ved hvad, jeg tror på, at der er en vej igennem det her. Det er godt, at du bare skal sige det til dig selv. Du behøver ikke at deltage i diskussionen. Men det er for alle at være en del af Kristi legeme. Og hvis du tænker og har tænkt, ved hvad, jeg har simpelthen så svært ved at tage det her med Gud helt ind i mit liv, fordi jeg tænker, at det kan jeg ikke leve op til, så vil jeg gerne give dig en ny udfordring. Tag Gud helt ind i dit liv og oplev, at han er motoren på din drøm, og ham, som velsigner dine hænders værk til det, som du er kaldet til. Gud, han selv ude i ørkenen, så fik de den her idé, at Gud han skulle have et sted, der ligesom var hans bolig. Så kan man så snakke om, hvorfor at den skulle se sådan ud. Men Gud, han ville ikke bare have sådan en eller anden tilfældig trækasse, der skulle symbolisere ham, og så et telt for Harald Nyborg. Der var nogle helt bestemte ting, som han kunne tænke sig, der skulle symbolisere, og hvad der skulle være rammen om det, der ligesom skulle være, hvad kan man sige, der hvor hans nærvær skulle være stærkt til stede. Og der var simpelthen en masse folk, kunstnere, håndværkere, en hver art, ikke også? Og der står om dem, at Gud han velsignede dem på en særlig måde til at gøre det her, som de skulle gøre. Så når nu har jeg bad de forskellige om at sige noget her, så havde jeg måske tænkt, at det var, som jeg havde tænkt det her med, at man ligesom giver udtryk for det, som man interesserer sig rigtig meget for. Og det, man rigtig godt kan lide. Og det kunne godt være, man nu ved ikke, Peter, jeg spurgte ham ad, om han havde lyst til sådan lige at sige noget, hvis det var. Hvis nu du skulle have fortalt om noget, du sådan interesserede dig for, som, hvis ikke det havde noget med kirke at gøre, hvad ville du så have sagt? Så ville jeg sige, at jeg
jeg kom tilbage til. Altid. Ja. Og der var nogen af os, der stadigvæk. Ja. Og så er det, når man finder nye interesser, så godt lide at lave spil. Og det er ikke sikkert, at de bliver til noget, men jeg synes, det er helt vildt sjovt at se den nørder klippe papstykker ud. Og ja. Og ved hvad? Jeg tror, at Gud han er med i de der ting også. De der ting, som vi glædes ved at sysle. Nu har jeg hørt et rygte om, at sådan en som Britta Linde, hun kan godt lide at læse krimier, er det rigtigt? Og ved du hvad? Jeg tror rent faktisk, at Gud har synes, det er okay. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi den her formiddag, når vi afslutter lige her om lidt, vi skal have fælles spisning her bagefter, og... Men vi har snakket om det her med, at vi også bruger tid på det med at betjene. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi gør det, at vi betjener hinanden. Jeg ved godt, at der er nogen her, som ikke er vant til det her med at bede for andre. Og nogen kan måske tænke, det her, det vil jeg gerne være fri for, så er det også okay. Men hvis vi på en kunne stille sammen 2, 3, 4 stykker, det må I gerne gøre nu her. I behøver ikke at snakke med hinanden om, hvad I har en oplevelse af, eller hvad I har en udfordring med, eller noget som helst. Men bare det, at vi beder for hinanden, og velsigner hinanden. Vi kan alle sammen sige gode ord ind over hinanden. Vi kan alle sammen sige, Gud velsigne dig. Må Gud røre ved dig, må han gøre din dag god. Og hvis du oplever, at der er noget, der popper op inden i, noget som du bliver mindet om i det, at du står og beder for en, eller lægger hånden på en, så tænker jeg at være frimodig og sige det. Hvis det er noget med dom og alt muligt, så vil jeg gerne lige bede dig om at vente med at gøre det. Vi velsigner hinanden den her formiddag. Okay?